Hallo, folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing. Nu skal vi sagt med have en lille vlog igen. Det er onsdag, og det er skide godt, så whoop fucking whoop. Lad os se at komme i gang. Puh, ja. Det var sgu en dejlig, lang, lækker weekend med gaming, med druk, med at se sine gamle hoveder, med at... Nej, det var bare alt for fedt. Og så har jeg lige smidt den sidste vlog op, og den fik... Jeg tror, vi fik 6 likes sådan næsten instant, så det er jo bare nice. Elsker, når folk de godt kan lide det, jeg smider op. Og det er også det, som jeg sådan har tænkt over her på det seneste, fordi sådan noget som DC, det vil jeg utroligt gerne se. Nu begynder min fucking telefon at ringe, den skal lige slukke. Sådan der, elsker de afbrydelser der. Nej, men det, som jeg er ved at snakke om, det er, at det her med, at når der er, man får sådan nogle instant likes, det er ligesom, når jeg smider noget DC ud og sådan, det får også rigtig mange likes, og det er også pisse fedt. Men det er bare et problem, når der er sådan, jeg ikke sådan rigtig spiller det så meget off-cam mere som før, fordi sådan som det fungerede før, det var, at vi sad og spilte det, og så lige pludselig så sagde jeg, nu optager jeg, eller også så sagde jeg slet ikke noget. Og så havde jeg lidt at redigere med, og så bum, så var det sådan set det. Det gør vi sgu ikke så meget i mere, så det gør, at det betyder så, at jeg selv skal ind og spille det, og jeg skal begynde helt forfra, jeg skal sidde selv alene med det, og det gider jeg sgu indtaget ikke, for at være helt ærlig. Så det er derfor, der ikke kommer så meget af det ud. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig at have noget mere DC på min kanal. Men nu må vi se, hvad der sker, fordi at jeg prioriterer det lidt anderledes på min kanal lige i øjeblikket. Og lige nu, der er sådan noget som FIFA, det står meget højt på min liste. Så derefter, der har vi Pro Cycling Manager, det står højt på min liste. Og Minecraft, det kommer så som nummer 3 på min liste. Derefter, der kommer LOL og DC og sådan noget. Og det er simpelthen fordi, det er hvad jeg sådan vurderer af, hvad, at den faste viewer, der virkelig er inde og kigge hver dag, og har været mega tålmodig, og jamen, du skal bare vide derude, jeg elsker dig. Jeg elsker dig, fordi du er tålmodig. Det gør jeg virkelig. Fordi at jeg har fandme problemer med det her, med også det her nye arbejdsplan og det. Og så når jeg så endelig har fri, ikke, også, så har man jo ikke lyst til at bare sidde og optage hele tiden. Så vil man også gerne livestreame, ligesom jeg gjorde det den her weekend for eksempel. Så det er sådan landet, det ligger lige nu. Men det går rigtig godt. Jeg får renderet en helvedes masse ting. Får redigeret noget. Så det begynder, jeg begynder at have lige så stille et lille lager, så jeg kan begynde at uploade de her, som jeg gerne ville, 3 gange i ugen i hvert fald minimum. Og problemet det er sådan set, at jeg så gerne helst, at jeg smed noget ud hver dag, men det kan jeg sikkert lade sig gøre lige nu. Men jeg har snart ferie. Jeg har snart ferie, så må ikke jeg kan bare der få bygget bare lidt op. Men nu må vi se, hvordan det går. Lige nu, der er klokken 4 onsdag eftermiddag, og her klokken 5:30, der skal jeg på arbejde. Og så er jeg først hjemme i morgen tidlig klokken 7:30, så jeg kan godt se, at det ikke lige så meget tid til videoer, der er lige nu. What's up, folkens? Klokken er 10 minutter over 5, og jeg kører her om 10 minutter. Skal jeg på arbejde i 12 timer. Eller det vil så sige, at jeg kører hjemmefra her ved cirka 20 over 5. Og så er jeg sikkert hjemme igen klokken 7:30 i morgen. Så det bliver en morgen tidlig. Det bliver sgu hårdt. Men så har jeg simpelthen også fået weekend, og jeg har været så heldig at få fri her på søndag, hvor der er spillet VM-finalen. Så det var fandme lækkert. Men jeg har fået renderet en helvedes masse videoer her de sidste 2 dage, inden sådan lige før jeg er taget på arbejde. Så simpelthen sat 2 programmer til at rendere, og det ser ud til at virke, så det fortsætter lidt med endnu, så længe jeg er sådan her bagud. Men det er i hvert fald noget FIFA, jeg har fået redigeret, det er noget Pro Cycling Manager, jeg er ved at få renderet, og noget Minecraft også. Så det er ved at se rigtig lovende ud. Ved at have nogle episoder af de her 3 førnævnte serier, så det er jo kun super. Så der er ikke andet for, end at bare fortsætte, så jeg har et lille lager, som jeg så kan smide ud af, og sådan så vi ikke får de her pauser igen. Men så igen, altså det er jo ikke helt pauser, jeg har holdt der, for jeg har jo smidt vlog ud, jeg har smidt noget FIFA ud i løbet af tiden her. Så det er jeg faktisk rimelig stolt over, at jeg ikke sådan er gået helt inaktiv på jer. Og de her onsdagsvlogs, dem skal vi jo også fortsætte med. Det er jo hele 100 i hvert fald. Så det er nice. Så blev det satme mandag morgen, og for satme var jeg smadret. Det satme været, wow, der var mange satmer i.
Men det har godt nok været en god weekend. Har fri her søndag aften, der skulle jeg normalt have været på arbejde, men var så heldig at få fri under VM-finalen, så den fik jeg set. Og imens jeg så den, der livestreamede faktisk også noget FIFA og noget Euro Truck Simulator. Så det er jo fedt nok. Men lige for at komme tilbage til det her Euro Truck Simulator, så er det sgu begyndt, når jeg streamer det, så er det sgu begyndt at kede mig lidt. Fordi det er lidt for steneren, hvis I ligesom forstår, hvad jeg mener. Det er jo for sådan set bare at køre noget last frem og tilbage, og det er lidt svært at holde øje med chatten og sådan. Så jeg ved ikke lige helt, hvordan det vil ledes. Det kan være, der er en dag, hvor jeg bare har lyst til ikke at lave andet, men altså, jeg tror ikke, der kommer nok ikke så mange streams med det i... lige nu her. Men derudover, der går det rigtig godt med at få redigeret og renderet nogle film. Jeg er sådan set optaget til 3 FIFA-episoder nu. Skal sådan set bare have redigeret den sidste færdig, så det er jo sådan set super. Så jeg regner med, at når min ferie her, ikke i den her uge, men næste uge, den er overstået, så kan vi godt begynde at smide nogle videoer op. Fordi så har jeg også nået at få optaget en masse og få redigeret en masse indtil da. Og det bliver super at se, hvordan det kommer til at spænde af. Og ja, der er sgu ikke så meget at sige. Der er lige kommet et enkelt spørgsmål fra min blog tidligere. Den, hvor jeg havde Claus og Jakob med. Og det er, hvor gammel jeg er. Jeg er 29. Og så er der nogen, der siger, at Claus ligner Dolken. Det gør han altså slet ikke. Det kan godt være, at hans mentalitet den er ligesom ham. Men det er noget, det er sådan, det er en helt anden slags, fordi der er Claus meget værre. det kan jeg godt skrive under på. Men i hvert fald, det er jo sådan set det. Jeg tror sgu ikke, der er så meget mere. Jeg har fået streamet en helvedes masse FIFA den her weekend. Det var satme godt, så det håber jeg på, jer der følger mig for at se FIFA, I har været glad for. Fordi det har jeg jo sat lidt til side her, må jeg godt nok sige, med først Pro Cycling Manager og så Euro Truck Simulator. Men der blev i hvert fald der blev givet gas her i den her weekend med noget FIFA-streaming, så det er jo super. LOL har jeg også fået streamet noget, og det er nice, men der er ikke sådan rigtig noget videomateriale sådan set klar til det, så det må desværre vente med. Puha, så blev det sat med mandag aften, og jeg står og skal til at ud af døren her. Klokken den er cirka 7:45, og ja, det bliver sgu rart nok lige at få 4 dage på arbejde, inden en uges ferie den kan begynde. Så det er jo super. Men hvad er status lige nu? Jo, jeg har fået renderet 5 episoder af noget Pro Cycling Manager. Jeg er ved at rendere den tredje afsnit af FIFA, og så har jeg 2 afsnit af Minecraft liggende lige nu, så det ser rigtig godt ud. Jeg er lidt spændt på fredag, hvor meget jeg har liggende der, men jeg regner med sådan at holde jer opdateret i den her vlog med, hvor meget jeg har liggende, når det er sådan, jeg begynder at uploade regelmæssigt igen. Så det bliver super. Halløj til folkens, velkommen til Mr. Fortune YouTube. Ja, det har jeg jo sagt. Klip. Så blev det kraftet med tirsdag, og det er tirsdag aften, det vil sige, det her det er det sidste klip, inden jeg går i gang med at redigere det, og så uploader det en gang i morgen. Det bliver mega spændende. Men der sker sgu så meget omkring mig på kanalen lige nu. Arbejder rigtig meget på at få lavet nogle videoer her, og i morges der blev det også til en FIFA Beer Pro episode simpelthen. Så nu er jeg sådan en gang i 4 serier. Jeg er sådan set er ved at have noget lager på, så det er super. Stadigvæk har fået lavet noget mere Pro Cycling Manager også, så det skal I virkelig glæde jer til. Og nu skal jeg simpelthen bare den her uge overstået, sådan så jeg kan begynde at have ferie og begynde at optage noget mere, og sådan så mit lager kan blive endnu større, sådan så vi kan begynde at uploade på den her 3 gange om ugen ting. Det glæder mig i hvert fald meget til. Men ja, husk nu, hvis du har nogle spørgsmål, så skriv det ned i kommentarerne, så vil jeg besvare det i næste blog. Tusind tak, fordi du ser med, og ses næste onsdag. Hej hej.